sent nu for al den hast. Jeg ved godt, hvor jeg skal hen. Der er ingenting, der holder mig fast. Jeg skal se. Der var ord og gamle poeter, Johannes, Hans Christian og Bang. Mange om royaliteter og en del, der ikke blev sagt. Jeg vil ud af det hele, falde til ro, fokusere og skabe, med tankerne gro. Hvad fanden er meningen? Jeg vil følge energien, der er indeni. Ingen tvivl om retning, jeg ved hvad jeg vil. Hvad fanden er meningen? Vi når helt derhen, hvor vi kommer frem. Ser dig igen, der er du min ven. Begynder først at forstå, hvad der trænger sig på. Ser nu igen, hvor vi skal gå. Se det strømme i strid.